også din cykel? Nej, jeg gider stjæle det her skram. Den er da helt ny af det. Nej, 2 år gammel. Min er 3. Det tager meget mere lige ud. Nå, det må du altså selv være. Det er alligevel ikke. Hvad synes du om ham, lige dreng, Klaas Jacob? Det er det, det. Jeg lader den prøve noget. Og hvad skal vi gøre på den her skitur til Østrig i vinterferien? Ja, jeg skal ikke penge. Der står her, at det kun koster 3.000. Eller kun 3.000. Ja, okay, vi skal så også selv rejse. Men det er da billigt. Du sagtens sige 3.000 kroner. Jeg vil hellere gå i det der kælderkøreskole. Jeg skal vel være 16. Ja, og det er noget. Shit, mand, så går nu. Ej, det er vel lige ses. Skynd dig. Hey, mand, hvad fanden laver du? Sket? Jeg fandt din taske, og tænkte, du nok var ude et eller andet sted. Så vi lige se, om du havde det godt. Ej, hvad er der sket? Ej, ved du, hvem det er? Så du det? Det er lige helt ikke. Ej, streng! Jeg hælder lige vaske, kom. Skal jeg noget papir først?